Velkommen til nyhederne. Sådan cirka, mit navn er. Ikke for at prale, Jes Torff Petersen. Det har været en forholdsvis nyhedssvag uge, så det mest bemærkelsesværdige er efter min mening i hvert fald, at en mand i dag for næsten 2.000 år siden blev tortureret og dræbt på en bakke i Mellemøsten. Heldigvis genopstod han ifølge vores oplysninger 3 dage senere. Yes, hvad laver du? Jeg laver nyhederne sådan cirka. Jamen det er først lige om lidt, Jes. Vi skal i gang med det. Vi skal i gang med showet nu. Ja, må jeg sige, Jacob, en ting til? Ja. Mit navn er Jes Torff Petersen, og jeg er... Jeg er jeres gæstevært i aften. Velkommen til Live fra Bremen.